Det er virkelig godt. Smag til. Ja. Nå, hvor siger du der? Hvad er reglerne? Må den godt være oppe i sofaen? Ja, jo. Det er hendes plads, ja. Sådan er det, I har sådan en guldbrød, ved jeg. Ja, det ser jeg jo i det. Det er 50 år. Ja. Og I har boet her de sidste hvor mange år? 35 år her. Ja. Så det er lang tid, I har været i Danmark på den måde, eller hvad? Altså, vi tager til Danmark næsten hver år nu. Nå, okay. På ferie. Ja. Men altså, mens vi var fattige, der gjorde vi det, der kunne vi ikke. Altså, dengang vi var begyndt at være selvstændige, der havde vi et ret med en jo. Var der noget med, I mødte hinanden heroppe, ikke også? Jo, vi mødte hinanden heroppe. Nogle glæsjer. Vi mødte hinanden pinsenat op på fjellet. Nej, det ville jeg ikke. Ja, i 63. Og der var vi lige kommet herop. Vi kendte hinanden. Og I var kommet op på arbejde? Ja, Rita var ved landbruget. Og jeg var mig også. Jeg også, ja. Du sorterede kartofler? Ja, sorterede kartofler og passede køer. Og så var vi med på den tur, uafhængig af hinanden. Og så kom vi derop i sneen, længst op. Og det kunne ikke bære. Det faldt igennem. Det var knætyk. Og vi faldt igennem hele tiden. Og så sagde ham, der stod for turen, at nu blev de stærke og nødt til at hjælpe de mindre stærke. Så du skulle bære? Ja, nu skulle du bare vente. Det går sådan. Så stod der en lille pige nær hende, og hun stod og smågrej, og hun stod en kat. Og så hang jeg op i hende. Og så på den anden side, der var også en. Og det var Rita. Det er du egen. Men der er grej, så vi hjælpte et pin ned. Jo, jo. Ned fra fjellet. Vi var forlovet med sammen, men vi vidste det. Og der var ikke noget med på det tidspunkt, at I skulle tilbage og etablere jer, men I vidste, at I ville blive her, eller hvad? Nej, jeg ville på ingen betingelse tilbage til Danmark. Det ville du ikke? Nej. Nej. Hvorfor ikke? Man bare er født under en dårlig stjerne, og nu er det hent. Og Rita er ved, at hun er bestemt det. Det var sgu til Canada. Ja, men så tog vi hjem året efter, vi gifte os. Og så var der ingen tvivl om, hvad vi ville, så ville vi være her. Okay. Hvad er det ved Island, som I ikke kan slippe så? Den kønne natur, tænker jeg først og fremmest, men der er også en vis frihed heroppe. Mm. Tøsligt, selv. Ja. Men hvad tænker du på, når du siger frihed? Altså? Ja, altså vi kan gøre, hvad vi vil inden for lovens grænser. Vi kan bestemme over vores liv selv. Vi kan faktisk sige, at så længe du ikke slår en mand ihjel, og ikke stjæler,
så er der en, der blander sig i din sag. Men det er da til at forstå. Ja. Altså, men har du selv været ved at lave ulykker, eller hvad? Ja, jeg har aldrig. Jamen, du sagde, at du var født under en uheldig stjerne. Ja, jeg blev født. Min mor var gift, og min plejefar. Hvad har du spottet? vi er så vant til os selv. Hvad fik du på begge sko? Du får ikke ros, når du tager det med ind i stuen, eller hvad? Nej, det her prøver jeg heller. Jeg dør alt sammen. Anne har fundet et sted, hvor både ejeren og hestene løber på gode ben.
lidt ligesom Vigtis Finnbog adopterer. Og gutterne har lovet at tage hende med på en tur nu,